Hej og velkommen. Nu skal vi til at nedlægge hele verdens befolkning. Vi prøver at dræbe alle. Kom nu, vil du tage normal eller hvad? Døden. Hvad skal den hedde? Hvad skal den sygdom hedde? Eller hvad der? Kraft. Så er vi kraft, okay. Hvad for en type kraft? Den døde død, Nico. Nej, den døde. Død. Nej. Den døde. Skid. Nej. Den døde. Ja. Nico, hvad var det, du havde trykket på det der? Hvad var det for noget, Nico? Der står bare, at jeg kan trykke der. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Nico, det betyder mamma. Og nu vender vi lige tilbage, indtil at han er i gang med at overtage verden. Og nu skal han til at vælge, hvad for et land kur, eller det skal starte i. Og det skal starte i Australien, okay, det er fint. Hvis man kan høre nogle lyde i baggrunden, det er bare fordi vi er nede i vores klub. Det er bare så på vores skole. Det er bare noget shit om barn. Ja, vi kan faktisk i gang med at lave en video. Der er kun 2, der har den. Fuck, nej 3. 3 nu, ja. 3 Nico, nu. du har 4 DNA. Ja. Godt. Det er fint. Ja, okay. Gør det med hjertet. Ja, okay. Hjertet. Nico, du har lige præcis 3. Du kan godt gøre det. Transformation. Jeg har den red. Okay, der er kun 5 i hele verden, der er blevet smittet. Det er rigtig godt gjort. Nico, skal vi gå ind og se, hvor Nico, du sætter dit hoved ind foran kameraet. Jeg er ligeglad. Du skal filme hernede. Okay, men Nico, du skal lige ind og se, hvor mange dage der går til, at kuren er blevet smittet. Prøv at gå derind og se. Det er nede i World. 10 år. Det her, det står alt på engelsk. Den døde kur. Og 10 hele verden, der er på smittet. Jeg tror, der var et dårligt sted at starte ud. Nej, Australien, det er sygt. Ja, de er syge. Det er Kom nu. Fokuser. Vi har fået noget mere DNA. Meget. Og jeg kan ikke fokusere ordentligt. Så kunne den. Gør det for den der. Hold da kæft, mand. Hold da kæft. Fokuser. Dumme kamera. Sådan. Hvis I godt kan se det nu, så er det bare held for jer. Fordi der er 200... Min iPad gik død strøm, men vi nåede at dræbe hele verden. Tak for den her video. Jeg håber, I synes, at den var god.